Having spicy cravings? Well, we got you covered. It's spicy, creamy, and delicious. Pour water in a pot. Og så giv din hånd hygge. Emma, men det er ikke med i delen. Ja, og hvad så? Jeg er sgu din boss. Okay, I guess. Okay, så giv mig den hygge. Tak. Put your ramen in a pot. Kan du godt lige vise mig, hvordan du lige lavede? Hvad? Hallo? Okay, her. Hvad fanden er det lige, du har gang i, mand? Der er sgu ikke nogen af dine autog mere. Giv mig du lige. Kom med noget mere kreativt. Jeg kan tro, du ikke kan komme med noget mere kreativt end sådan noget. Kom med den en. Emma, jeg prøver virkelig. Jeg mener det. Gider du lige at stoppe med at komme til sådan noget store tude, baby, mand? Men jeg kan ikke gøre noget for det. Men det kan jeg godt, så Hæld vandet ud. Kom ind med dit yndlingssov. Jeg prøver hele pakken. Stop nu med at græde, mand. Du skræmmer alle vores kunder væk. Ring til